I'll be huset, jeg be huset, det hele går ned, går ned. I'll be huset, Maddie er værd, du ved, hvor det går ned. I'll be huset, jeg er din motherfucking værd. Forstår du det? Forstår du det, vi er fucking på, hvad? Det er Maddie, han er din vært. Vi er oppe i huset, og i dag, jeg har en speciel gæst til jer. Ham her, ikke? Han er en af landets hårdeste rapper. En af de hårdeste gangster-rappers, vi har. Det er en af de mest kontroversielle rapper, vi har. Manika Adam. Hvad sker der, bro? Velkommen til. Se introduction, ja? Du ved det, hvad? Hvad sker der, bro? Du skinner. Meget chillen, forstår du? Du ser godt ud. Tusind tak, bror, mand. Jeg kan godt se, at solen har ramt dig, bror, mand. Ja, bro, det er sommer, forstår du? Sommeren er begyndt. Ja, tak. Så meget, brother. Det kører, bror, mand. Iskold, bror. Jeg har fulgt med på din Insta, hvor jeg har set, at du har lagt sådan lidt stories ud omkring noget, der hedder drømmer. Ja. Forstår du? Ja, er det ikke sådan det? Jeg føler det svensk, bro. Er det ikke? Det er ikke svensk, bror, mand. Okay, sygt. Det er fordi, at når man hører tracket, så hooket, der kan man sige, og det er ikke for at hijack Meek Mill, han har også sine dreams and nightmares, men jeg har sat det sammen, hvor at drøm og mareridt sammen, det bliver til drømmer. Okay, mareridt, ja. Jeg kan godt tro, det er svensk, men når de hører det, og de hører hooket, den er dyb. Så forstår de, hvad det handler. Ja, den er dyb. Hvorfor den hedder... Men har du gennemtænkt det så på den måde? Fordi at jeg tænker sådan her, du har også lavet skandinaviske samarbejder før. Forstår du mig? Du har lavet noget med nogle svensker og nordmænd og sådan noget. Det er korrekt. Ja, men... For det var derfor, jeg tænkte, sygt, han har feature med en svensker eller sådan noget. Det er faktisk også for, at folk også tænker, jamen, fordi jeg kan selv se på min Spotify, når jeg går ind og kigger på statistikker og så videre. Jeg kan se, at der også er en del lytter i Sverige og Norge og så videre. Så det er også for, at de skal tænke, okay, er det noget til os, er det svensk track, så kommer der også nogen, de kan jo godt forstå dansk alligevel. Ja, selvfølgelig. Så det er bare fordi jeg synes, det passer godt til, også til hooket, selvfølgelig. Ja, sindssygt. Ja. Ej, det er klogt, det der, det er klogt. Jeg skal også, du siger, der er lidt svenske lytter og sådan noget ting. Som jeg ser der udefra, ikke? Så du sammen med Ice Kid, skud ud til Ice Kid. Ja, han er også iskold. Så I de to, der har, som undergrundagtigt, du ved, som der ikke som der har mest... Altså, i navne i Skandinavien, og ikke kun Danmark. 100, men altså, med hensyn til, om man er et navn eller ikke, og så videre, altså musik, det bliver ved med at gå op og ned. Der er nogle tider, hvor der er rigtig mange, der hører det, når du har noget ude, som er varmt, eller du bliver lagt en ny video. Så er der i hvert fald for mit vedkommende, fordi jeg laver meget forskellige. Nogle gange laver jeg noget, jeg laver bare det, jeg føler for tit, du ved. Selvom nu er jeg begyndt at gå lidt mere den vej, også med det næste, der kommer ud, som folk ikke har hørt endnu, for at ramme lidt bredere, og ramme den lyd, som du ved, som der er mange, der føler for tiden, ikke? Men udover det, så laver jeg bare det, jeg føler for. Så jeg tænker ikke så meget på, egentlig, hvad der foregår med hensyn til. Jeg ved bare, at så længe jeg lægger noget ud, og jeg selv synes, det er stabilt, selv synes, det er varmt, så bliver jeg ved, sådan, så det, indtil det bliver trukket op, du ved, ikke? Ja, iskold. Det er også sådan, det skal være, bror, man. 100, det er sådan. 100. Og det har jeg også, du er også en af de få, jeg føler, der laver dansk og engelsk, og hvor det sådan, det er på... Det er der, hvor man rigtig kan se, at du gør, hvad du føler for, faktisk. Fordi så føler du lige pludselig et engelsk track, så lægger du engelsk track ud. Præcis. Så føler du et dansk track, så laver du dansk track. Præcis. Jeg tænker også, hvis man har evnen til det, så er det også dumt ikke at gøre det, fordi der er mange, der er flere, der kan forstå engelsk end dansk, og så kan det trække lytter på begge sider. Ja. Så det er faktisk, det leder mig op til, fordi at jeg har jo mange af de danske sange, ikke? Jeg har også hørt nogle af de engelske, selvfølgelig. Ja. Men den, der har ramt mig mest, faktisk, det er Baby Mama Drama. Ja, præcis. Det er også den, der ligger... Altså, den har ikke fået noget listeplacering eller noget, men alligevel ligger den som most popular, du ved, ikke? Fordi jeg ved, der er mange mennesker, der kan relatere til den situation, jeg står i med hensyn til det track. Hvordan går det med det lige nu? Ja, men lige nu, det er sådan set det samme. Altså, nu er der gået de 9 måneder, der er gået siden statsamtet sagde, at moren og barnet skulle have ro. Det var deres begrundelse, at siden at jeg ikke har set ham i et år, skal jeg ikke se ham i endnu længere tid. For hun skal have ro. Og du har ikke set ham i et år? Nu har jeg ikke set ham i 2 år. Sygt. Det er crazy shit. Det er sygt, det kan foregå, bror, men det er det system, vi lever i. Og jeg er ikke den eneste, der står i den situation. Det er det eneste, jeg kan trøste mig selv med. Fordi jeg lever et stabilt liv nu, jeg passer mine ting. Du ved, der er ikke så meget at komme efter, men alligevel så sidder man i den situation. Så ja, det track, der var deep shit, og det er også derfor, jeg tror, at folk de kan relatere til det. Ja, men det er også, det ramte mig i hjertet, kan du føle mig? Og du ved, jeg er glad for, at du lavede det track. Man skal ikke finde sig i alting, bror, man. Nej. Og du har hjulpet mange med det track. Det tror jeg også på. Bare for at få folk til at, du ved, ligesom, du ved, de ved, der er en, der føler med dem også, fordi jeg selv sidder i situationen, du ved. Og kender det. Forstår du mig? For jeg kan sagtens sige til folk, jeg føler dig, men det kan jeg ikke sige. Du ved,
Fordi jeg ikke står i det. Kan du følge mig? Jeg forstår dig. Men det man skal huske på, det er en situation, man aldrig har regnet med at komme til at stå i. But you never know, man ikke. Forstår du? Fordi, der har kvinder, de har et standpunkt til, de tager en nyt, brother. Jeg svær, lad mig kigge på mig, tænk lidt øjne på mig, forstår du mig? Jeg er bare personligt, bror. Shout out to the real sisters, forstår du? Der ved, hvad et barn skal have. Ikke for, at det skal blive et familieprogram, men forstår du mig? Nej. Det ligger, kom nu, man. Det er så fam, det er så fam. Ja, man ligger. Der er ikke noget. Man. Shit. Så til alle jer, det prøver jeg. Til alle jer fædre, og der er derude sådan noget fucking lyd hver eneste dag, jeg har med at sunge. Det er 100. Det er 100. Det er 100. Det er det vigtigste. Det er ikke noget der. Jeg vil gerne lige komme tilbage til det, jeg sagde til start med en af landets mest kontroversielle rapper. For det føler jeg, du er. Du er is. Der er ikke noget der. Det sætter pris på det, bro. Henrik Blomme. Ja. Hvad har Adam gjort der? Adam. Bror, jeg vil hellere sige, gå ind og hør det track. Jeg har hørt det. Fordi for mig, med hensyn til den slags ting, der er ikke så meget. Du lægger vandens navn ud. Hvad? Hvad hedder han? Du har lagt hans navn ud. Charlie Jensen. Okay. Er det ham der laver... Fuck, jeg siger det lige ud. Er det ham, der laver det der kamera, sådan der for Chris? Så vidt, altså bror, man, som sagt, jeg er ikke the gossip type, forstår du? Nej. Jeg er mest den, der siger, du ved, folk skal bare gå ind og høre tracket, og så ved de, what time it is, forstår du? Ja. Fordi mig er mere den type, at du ved, alt det der snakker frem og tilbage. Hvis jeg skal sige noget, jeg vil hellere sige det med lyrikken og slette den, og hvis folk vil sige noget, så kan de sige noget tilbage med lyrikken, du ved. Fordi what's in the music is in the music, og det er ikke... What's on the streets, fordi hvis det var street shit, så havde det været en helt anden boldgade. Det er petty shit, men jeg synes stadigvæk, at det egentlig også signalerer det, som pladeselskaberne gør, og de afdelinger, de har for eksempel nogle afdelinger, som står for sociale medier, hvor de siger, men hvad kunne bringe et hype? Og du ved, her der har de lavet noget, som egentlig er falsk, fordi manden, han har ringet til mig. Nu kan jeg lige så godt bare gå ind i det, bro. Forstår du mig? Kom med det, bro. Lad mig sige, grunden til, at jeg lavede tracket er, fordi at i sin tid, der ringede Charlie Jensen til mig. Så siger han til mig... fuck it, bro, hvad det er sindssygt, det der stil, du kører, det der med, hvor du siger chakal, og du er bare lige ud, og du er hård og sådan noget, det er fedt, mand. Skal du ikke have så han var fan, faktisk? Han var faktisk fan, ja. Og så siger han til mig, jamen, jeg laver videoer, skal du have en stabil video? Og du ved, så siger jeg til ham, det kan da godt være, bror, men jeg ringer til dig selvfølgelig, hvis jeg skal bruge en stabil video, og så har jeg faktisk også, sagde jeg til ham dengang, nu er det så lige meget, fordi nu kører jeg den stil, jeg kører med Galen Adam-stilen, som der er mange, der kender, ja. Så jeg er ligeglad med, men det kan være, som sagt på engelsk, det kan være, der kommer nogle ting ud, hvor man ikke ved, hvem jeg er, og så videre, det kan vi altid snakke om, men i hvert fald dengang sagde jeg til ham, før, det var der, jeg havde lagt mit første track ud, der var planen egentlig at fortsætte, men bare hvor jeg var maskeret. Fordi jeg tænkte, det musik, jeg kommer til at lave, det kommer også til at være noget, hvor jeg kommer til at være kontroversiel. Så ikke nok med, at han var fan og sagde, at han synes lige det der med chakal var fedt. Ja. Så synes han også, det der med... Du gav ham konceptet. Jeg gav ham hele konceptet, og så videre. Og det er ikke fordi, jeg sidder tilbage og tænker, du ved, folk har lov til at lave det, de har lyst til, men det var bare mit modsvar til... Ikke så meget personligt til ham. Udover det har jeg også gået i skole med ham som mediegrafiker fra mere end 10 år siden på en teknisk skole. Ja. Det er mange år siden. Men så han kender mig, og jeg ved, hvem han er. Og jeg synes, det der er wack i det er, at han spiller perker, og du ved, han spiller sådan halvkriminel, og så er der mange, der siger, jamen, du kan jo se, at det er en parodi og sådan nogle ting. Det kan godt være, men det er stadig en fake-ass parodi. Ja, 100. Så og det er ikke ham, der kommer op med ideen. Og det er heller ikke ham, der kommer op med ideen. Det er det korte og langt, men det har jeg ikke engang lagt på bordet, fordi for mig, så er det mere energien i, at jeg bliver irriteret over situationen, når jeg ser det, eller tænker, at det er fake. Energien i det får mig til at lave et track. Det er ikke så meget, fordi jeg tænker, okay, der er mange, der har set det. Han laver fede videoer, og shout-out til Chris, de laver fede videoer, ja, de er på. Fra dem. Men med hensyn til konceptet og tracket og så videre, der er det bare der, hvor jeg tænker, du ved, kom nu, bror, man. Forstår du mig? Ja. Du ved, at least, du ved, ikke? Men det er kun godt, hvis de kan få noget til at få views og sådan nogle ting, men folk skal stadig bare vide, hvad der ligger bag. Ikke at det ikke skal have views, eller jeg sidder og tænker, jamen, jeg skal have attention nu, på grund af nu har han lavet det her. Det er egentlig bare noget, der kom af, at jeg så det og tænkte, men faktisk startede jeg selv med at tænke,
hvem fuck er ham der? Forstår du? Og grund til det var, at de sad og hørte min musik på den der gruppe, som hedder... Jeg vil ikke engang give det... Jeg vil ikke, du ved... ikke nævne name drop eller noget, men alle kender de forskellige grupper, der ligger på Facebook, som er populære. Okay, jeg er med dig. Og nogle af, hvor der sidder skabsracister og lufter deres meninger, der sidder mange shababs, så videre, så videre. Ja. Men de griner nok en gang imellem, men det er også hovedet. Det der, hvor nogen kører galt og sådan noget der, med sin livestreamer. Så ved jeg, hvad det er for en. Forstår du mig? Ja. Men i hvert fald, det startede med den gruppe. Manden, han sidder med en masse parter, sidder og hører min musik. Jeg tænker, iskold, mand. Jeg tænker, fedt. Promotion for min musik. Jeg tænker, fuld på. Maskeret. Jeg gik endda ind i hans Instagram, skrev, det er sygt nok, du ved, du har god musiksmag. Og så lige pludselig, så kom sangen. Så tænkte jeg, okay, jeg griner nok, du ved. Det kunne godt minde lidt om... det, du laver. Ja, men igen, så kan jeg også godt se, at det var en parodi. At du ved, jeg kunne godt mærke, der var et eller andet, der manglede, før jeg kunne føle, det var noget, en der er en ægte har noget at skulle have det. Men det gjorde så bare, at jeg var endnu glad for at lave tracket, fordi jeg synes heller ikke, at man skal lave grin med det på den måde, han gør, med folk, der virkelig kommer fra gaden, og virkelig er de ting igen. Ja, 100. Så du ved, det er egentlig bare det, der ligger i tracket. Så der er ikke så meget... Det kan jeg også godt føle dig i. Det kan, for du ved, jeg arbejder på en skole, ikke? Og der så jeg nogle af de der 8. 9. klasser, dem der lidt chakal-typer, du ved, ikke? Og en af dem, han kom gående rundt sådan der, andele. Ja. Og hvor jeg så siger til ham, hvorfor spiller du sådan der? Mand, han er helt normal, ham der har lavet sangen. Ja. For jeg kender også godt ham, vi snakker om. Ja. Jeg har lavet videoprojekter med ham også, og sådan. Jeg er faktisk jeg kan rigtig godt lide ham. Jeg er super flink. Ja, han er flink fyr. Og det er på det personlige. Ja. Men når man ser de der unge, tror at de er værd på den der måde, og tror ham der, han er i benhård, og er de ting, de siger, og de ser op til det. Kan jeg føle mig, det er sådan der, hvor man lidt tænker... Og så samtidig med det, så skriver man heller ikke engang sine egne tekster. Okay, sygt. Du ved, i hvert fald ikke... Ja. Men jeg er også ligeglad, for mig skal det ikke handle så meget om det. Det blev bare til et fedt diss track, forstår du? Og det diss track, det er ikke det. Har du hørt noget tilbage fra det? Har du hørt noget svar? Overhovedet ikke. Han har ikke svaret igen? Nej, slet ikke. Nej, han har bare lavet den der under retterne. Ja, der er ikke noget, bror, man. Hvad med Gulddrengen? Fordi Gulddrengen, han lavede et grinersvar, faktisk. Dengang jeg dissede ham, det var også igen, du ved... Bror, man, det var bare en situation, hvor jeg tænker, du ved, okay, man, han disser en masse folk i branchen. Det er nogle mennesker, jeg hænger ud med personligt. Men han disser heller ikke dig, jo. Han disser ikke mig, forstår du? Men som sagt, jeg laver mine ting, jeg gør mit for at få mit hype, jeg kører min stil. Jeg tænker, fint, lad mig give manden en sviner. Jeg gav manden en sviner. Det er derfor, vi elsker dig. Og bror, man, den kom i Metro Express, så videre. Det gav noget hype, sådan så folk også kunne få øjnene op for mit andet musik, som jeg føler fortjener hype. Og så på den måde, han svarede tilbage i en griner-video, hvor han sagde, at det synes jeg var komisk. Det var sjovt tilbagesvar, hvor han siger i hans video, det er ikke sjovt at blive kaldt forskellige ting, lille fisse, dit dat, som jeg havde kaldt ham i starten af sangen, så videre. Så det var griner nok, og det gav også det hype, det skulle have. Jeg tror, jeg var oppe på et eller andet 80-90.000 monthly listeners i den måned. Okay, sygt. Kun fra det hype, det gav. Selvfølgelig, det var gode griner, der er ikke noget der, brother. Det var gode griner. Ja, men da du lavede den, jeg elskede det. Jeg elskede bare det der med, der var en, der greb den. Forstår du, hvad jeg tænker, jo? Hvorfor er det, alle sidder, du ved, sådan der bitcher i krone og sådan der. Hvem tror ham, det han er? Han disser alle, og hvem er ham der? Bum. Jeg tænker, så lav en sang. Forstår du mig? Præcis, og det er det, jeg også savner også i dansk rap og så videre. At i stedet for alt det der med, at det er tit, at også, føler jeg også, at folk ikke er bange, men folk de tænker for meget over, jamen hvad siger mit label til, hvis jeg gør sådan, og bliver upopulær, hvis jeg gør sådan. Og jeg tænker, hallo, følger du for det? Gå fucking op og svin ham til. Færdig. Og så se, hvad der sker. Forstår du mig? Ja. Og så kommer der også en reaktion, jo. Og du ved, det hele musik, havde det været noget in the streets, havde det været noget andet, jo. Og du ved, der er ikke nogen, der er ude efter at skabe problemer. Det er udelukkende på baggrund, enten for selvfølgelig at skabe opmærksomhed omkring din egen person, ligesom de også selv gør, og selv har nogle hold på flere 100 mennesker, der sidder og finder ud af at planlægge, hvordan skal de gøre de her ting. Det gør jeg bare som en mand, og jeg har mine værktøjer til at gøre det, hvor de har deres værktøjer. Så selvfølgelig benytter jeg dem, du ved. Det er iskoldt. 100%, bror, man. Jeg sværger det. Ja, men der er mange, der har fået gode griner over det i hvert fald. Ja, og du ved, hvis du også skal være ærlig, forstår du mig, musik og de ting, specielt du laver, det kommer fra hjertet, det er ligesom terapi og sådan noget der. Bestemt. Men vi skal heller ikke glemme musik, det er også underholdning. Det er det også. Kan du føle mig bare, da du lavede det der diss track, jeg tænkte, endelig, var jeg var klar med popcorn, du ved, og like, hvad skal jeg fuck nu? Kan du føle mig? Jeg var klar, bro. Man ikke. Ja, men jeg er skuffet. Henrik Blomme, hvis du kigger med, eller hvor er du der?
der. Lav et diss track. Kom tilbage i kampen. Eller lav et svar. Nigga, what you fuck? Jeg ser... Jeg ved ikke, hvad det er, du opfordrer. Nej, jeg vil gerne se det. Forstår du mig? Jeg har ikke noget, der skulle have sagt i den sammenhæng. Nej. Bror, man, jeg er den, jeg er, brother. Og du ved... Jeg passer mine ting, forstår du mig? Jeg er ikke ude efter noget som helst. Hvis jeg kan mærke, at noget er fucked up, så er det, hvad det er, bror, man. Og lige i den her situation, der var det bare whack, forstår du? Og som sagt, han laver... Men du siger det, bro. Jeg siger ting, du fortæller det, og jeg kan lide det. Jeg kan lide, du fortæller det. I stedet for folk, de fucking, som jeg siger, jeg sidder bag ting og hele vejen, som det er. Og plus, det som jeg også siger i tracket, det er ikke personligt, fordi at... På en måde er det også personligt, fordi manden, han ved jo godt, hvad det er, han laver, og hvor han har konceptet fra, så det er grimt, men det er ikke fordi, det er så personligt, at det skal, fordi der skal ske noget personligt med nej. Men det er mere også et svar til det, labelsene også tit gør, hvor de også ligesom udnytter gaden og udnytter originalitet fra forskellige steder, og så ligesom gør det whack. Og det skal der gør det mainstream, og finder nogen, der bare kan bære masken uden at være det. Ja, præcis. Og du ved, og hvis man tænker på mange, som, hvad skal man sige, har været mange ting igennem i deres rap, der er mange, vi kender alle dem, der har levet det liv, og lever det liv nu. Stadig. De skal have den respekt, fordi når de spytter deres ting, så er det også fordi, det er noget, de har været igennem. Og det skal ikke lige pludselig, du ved, laves til noget, som om det er ingenting, af nogle mennesker, som sidder på et eller andet, socialt medieteam, nogle hipsters, fra Hellerup, der sidder og siger, vi udnytter det her perkerstil, og det er oppe i tiden og sådan noget. Så nogle mennesker, de skal bare have på munden, og så længere er den ikke. Nej, det minder mig om det der, du ved, Paul Mooney, ham der komikeren, ikke? Ja. Ham der var med til at lave Richard Pryor shit. Han sagde sådan, everybody wanna be a nigger, but nobody wanna be a nigger when it's time to be a nigger. Forstår du, hvad? Præcis det. Og det er det der om igen, hvad? Ja, præcis. Så til alle jer whackers, du ved, derude, lad os spille du en perker, lad os spille du shab. Lad være. Shit. Forstår du, hvad? Du har det godt, som du er, hvad? Ja, ikke engang kun spille perker, men også bare, og du ved, og gøre grin med det liv på en måde, som måske støder folk, der går de ting igennem, fordi du kan godt stå og sige de ting, men der er folk, der ligger og rykker tons og kilos og sidder med livstidsdom og sådan nogle ting. Og du ved, det er ikke en fucking joke, så det er ikke, så du ved, nu er det, hvad det er, bro, og som sagt, det er ikke det, jeg skal leve mit navn på. Det var bare et track, og det kunne jeg se, det rykkede også, fordi folk også kunne relatere og følge det. Så du ved, så om det fik views eller streams eller whatever, det gjorde det så. Oven i købet også. Men du har også brug for, og det er det, du også siger, du lægger ting ud, for du føler det. Ja, for at komme af med det, du ved. Præcis, og så hvis der samtidig får øjne på, så er det bare luksus. Så er det bare godt jo, fordi så skaber det som sagt attention, og det er også sådan, branchen er for tiden, at du ved, det hele handler om hype, og hvis du også har talent oven i det, så er det jo kun godt, men for at være helt ærlig, så er det ikke længere talentet, der bærer artisten, det er hypet, der bærer artisten, så du ved, det er ikke som det var i 90'erne, hvor det handler om at have det sygeste flow, eller det sygeste, selvom der kan man godt tage den hen, fordi Danmark er et lille land, så hvis jeg sætter eksemplet, og andre sætter eksemplet, som jeg føler kan finde ud af rap, vi ved alle sammen, hvem der kan finde ud af rap, og hvem der fucking lyder som et eller andet bras, du ved. Det kan man høre på lyrikken på de forskellige, du ved, ikke? Så du ved, ja. Det var griner nok, bro. Iskår. Jeg sidder her lidt blown away, forstår du mig? Det er rigtigt, bro. Adam, det er fornøjelse af dig forbi. Du er fucking stabil. Jeg siger, okay. Jeg svæver hele vejen. De ved det ikke, man. De ved det ikke. Jo, det næste, der skal ske, det er, at vi har Adam her i studiet, i gang, han skal til at ligge free. Er du klar til at ligge free? Ja, der er jeg, bro, man. Jeg er altid klar, bro. Altid klar. Okay. Og jeg skal fucking fyre den ud, og så lave mine parkeringssæt. Det passer lige. Vi er tilbage igen, vi er oppe i huset, og vi har Adam, der er klar til at lægge en freestyle for jer. Jeg har ikke hørt den, I har i hvert fald ikke hørt den. Manden, han har lige skrevet den, forstår du, mens han løb ned for fucking at sætte parkering på bilen. Er du klar, bror, mand? Jeg kan se, du er helt sweaty, bror, mand. Iskold, kom, læg den, bra. Sender brummer for et gram, men det er kun når tiden er stram. Tænker tilbage på harpes, jeg vil ramme. Altid tændt, det kan ikke slukke flam. Fortæl mig, hvem kan stoppe den, lad den brænde. Helt på toppen, bror, man, du er lam. Tænker kun parter mønster, lad mig stable. Med din bitch i bind, man sidder bagved. Tjek den stil, jeg spytter, jeg er flabet. Kun soldater, brødre, de er bagved. Fri de perker, lås den i harpes. Holder hovedet højt, kan ikke straffes. Ryger jo i cellen, drikker kaffe. Selv på gårdtur, der bliver der pakket. Det er en hård tur, det giver dig sparket. Ud tilbage på gaden, du er rasende. Panser sparker døren
på adressen. Pas på bærk og pløkker, du er krasset. Gravsten ligger 600 krasset. Både din mamma og din papa, de presset. Gå til højre, ender til venstre. Om det er København eller du svensker. Alt det valg du tager, de kan ikke ændres. Hvis du er ung, så lyt til de ældre. Hvis det er skunk, så mix det med hash. Hvis det er shufi, brug det blitz cash. Profitten, prop den ned i de stash. Lad dem se dig, rul i en bimmer. Nu er det kun de kallinger og det glemmer. Gør de ting fucking før du forsvinder. Gør de ting fucking før du forsvinder. What? Tjek måde som jeg spytter, flytter rimelig rundt på. Det lort som jeg støtter er til grin, når du dum på. Prøv at penetrere branchen, rap på dansk. Er de blæst eller hvad? Tror de jeg er en fucking svans? Når en lille dreng hyæner, jeg var i blandt. Har altid vidst at der var mere her i verden. Men en nigga sidder fast, lad mig dele med smerte. Nigga giv mig plads, lad mig dele mit hjerte. Lad være, giv mig stress, stoler jeg ikke på en bitch. De vil alle se mig ned, lad dem sutte på en pik. Så længe det ikke er min, når du dum, jeg er et svin. Men verden kommer koldt, så jeg stoler ikke på folk. Problemer, du ved hvad jeg mener, vil se mig på bunden. Selvom at jeg kommer lige for slummen. Det skummel, en hipster vil styre min karriere. Bitch, bare lad være, for jeg er uafhængig. Giver dem en galje, som de kan hænge i. Fuck dem, lad dem tage deres penge, G. For når de væk er jeg stadig her. Hvis de vil have mig væk, skal de bruge en hel her. Og selv når jeg krasser, vil jeg høre med stemme. Vær en ghetto, vær en blok, vær en krigers hjem. Kan man Malcolm X, bare vis respekt. For jeg spytter lige for sjælen, kan I ikke benægte. Fuck flæk, fuck shufi, fuck shoe, fuck piller. Fuck bitches med respekt til kvinder. Beder til Allah, så en dag jeg vinder. Alle mine finder, de forsvinder, bliver ikke fucking yo. Beder til Allah, så en dag jeg vinder. Alle mine finder, de forsvinder, de bliver ikke til en skid. Kan aldrig stoppe mig, det er en ting, de skal vide. Stod på Instagram og solgte hvid. Alt de netter ind i harpe, så gjorde mig hår. Men jeg tilbage ude på gaden, når jeg havde over loven. Folk der kun en, der ham for oven. Så fuck mine finder, lad dem brænde i en ovn. Respekt til de brødre, der bløder. Men tænk dybt før I gør ting, I fortryder. Spiller ikke gangster og siger det som det er. Hvis vi alle holder sammen, hvor vi stærk som militær. Vi ser os ud af landet, helt forbandet. Halv dansker skulle jeg ikke blande mig, når jeg har den fucking sorte mand. Halv dansker skulle jeg ikke blande mig, når jeg har den sorte mand. Siddende med blod, er du dum i dit hoved? Fucking racist, lad ham ligge i en kist. Æder man er sulten, så er det tid til at spise. Gør det ikke for parter længere, gør det for min cheese. Fucking blå. Jeg sagde fucking blå. Fucking blå, no retfærdighed og lov. Så modstand en pligt. Brun, jeg er sort, jeg er nigger, jeg er perker. Derfor vil du have mig. Luk for din bærbare PC. For det propaganda. Normalt du på gaden vil der altid være bander. Ligesom de panser en band i sig selv. De nyder at kigge på at slå hinanden ihjel. Men fuck dem, de kan aldrig stoppe os. Hårde tider blev gjort nemme med stoffer. I vores hjem blev vi mænd, der hustler. 17 år gammel kokain i min lomme. Har lavet flere tusind en dag, den var om. Heldigvis blev det ikke en del af min dom. Kan stadig nå at blive dømt, Gud, så husk. Men kan stadig nå at blive dømt af Gud, så husk at tænke, hvad du gør, for du står for skud. Nigga. Selv er stadig, yo. Selv er stadig shufi, han er stadig inde i netto. Dobbelt op på straf, hvis du kommer fra en ghetto. Fuck alt det snak, for det er tid til at handle. Tid til at pakke gang, den er en band. Politik og rap, helst ikke blank det. Fuck jer, for jeg er præsident. Tro mig bror, men verden den er betændt. Grunden til at jeg aldrig blev betjent. Som en knægt, jeg havde det aldrig nemt. Aldrig glemt det, må de chikanere. Tro mig bror, jeg holdt mig kamufleret. Den her går ud til kvarteret. Stadig er vi parter, motiveret. De yngre, de plaffer, de skører deres hoved. Politikere snakker det ikke som de troede. Vi sender os ud af landet, enkelt billet. Aldrig stik, vi holder altid tæt. 29 år på den her jord. Klar til krig, ikke, jeg er klar til mor. Har min køb, men plukker ikke på en bror. Sorte svin, det er det, de tænker om os. Helt fuck, lad dem alle sammen kras foran dommeren. Kras foran dommeren. Yeah. Vi bruger Adam. Lad mig spille noget på engelsk, brother. Kom. Bare kom med dem, bror. It's a freestyle from the top of the dome. Got my bitch calling me on my phone. Swear to God, shorty, leave me alone. Cause I gotta rap, gotta stack that money to the ceiling. What a nice feeling, drugs I'm concealing. SL, Benz 500, getting blunted out. Run it cause I run it, see the game is me, the G with them $100 rhymes. Used to dick grunt, fuck it, nigga. No, yo, my nigga Adam. Sindssygt. Yo, bror, stop lige. Yo, til dig, og til dig, de fucking rapper. Til alle jer lorte-rapper derude, der ikke har noget på hjertet. Det er sådan her med Legon, forstår du, at this is passion, nigga. Jeg ved ikke, hvor mange minutter du blev ved. Var der fucking 10 minutter, eller hvad? Det her, det er en legendarisk freestyle. Det er fucking svært at trække vejret herinde, brother. Men alligevel holdt vi den kørende, forstår du? Vi lagde nogle rhymes, vi lagde noget freestyle. Vi lagde nogle bars from the top of the head. Fra bilen, forstår du mig? Vi har ikke så meget tid, vi did the interview. Nigga, do his thing. Iskold show, det her, brother. Represent, nigga. Hvis du er en iskold motherfucker, kom til det her show og spit nogle rhymes. That's that shit, nigga. Ja, tak, bror, mand. Er du dum eller hvad? Er du dum eller hvad? Instagram. Bror, mand. Instagram. Adam Official Music. Ja, tak. Facebook. Adam Official Music. Ja, tak. Spotify. Adam Official Music. Ja, tak. Iskold, brother. Du ved, hvad det er. Det her, der oppe i huset. Vi ses, niggas. Er det galt, bror, mand?
tak. Det var iskoldt, det der. Det var varmt. Jeg kan ikke trække vejret på mig.